Hej YouTube. Ja, vi vil lave sådan en lettepomade, hvor vi indeholder vaseline. Og i min, jeg fortæller lige, hvad der indeholder i min. Der indeholder vaseline, og så indeholder der jordbær. Og så indeholder der også noget fra sådan en Eos her. Ja, og i min der er der frugtfarve og kløvervaseline og Eos. Det er noget eller det samme, hun bruger bare jordbær i stedet for frugtfarve. Ja. Skal jeg starte? Ja. Okay. Det første jeg gør, det er, at jeg sætter en si ind over min kop her, hvor jeg laver det i. Fordi så tager jeg... Hey, kan du lige komme med noget vand? En lille kop vand. Og så kører jeg den ellers rundt, og så hælder jeg vand oveni, fordi så kan det blive hældt ned i. Ja, og så bare hælde lidt i ad gangen. Ej, gør det selv. Ja. Jeg hældte vist lige lidt. Godt, du ikke ramt væk. Du skal ikke tage hende, hun er dårlig til at ramme. Det bliver ikke særlig meget godt. Nå, det skal nok gå. Det er svært. Det er bedst at kvæse jordbær. Lige over Eos. Spiser du? Ej, hun er ret mærke, vi skal tage... Ja, okay. Sådan, jeg dypper lige jordbær ned i sådan. Og så bare ellers bare at klemme saften ud af det lækre jordbær. Det kilder. Ej, den er muggen på den ene side. Her var den ene. Ja. Rimelig klamt det her. Men altså, det giver en god smag og duft og farve. Så, den giver sådan. Det er det hele. Ups, jeg sprøjtede på matten. Det har jeg sgu godt se. Det er min storebror. Så, kan du lige smide det derud? Ej, skal det gøre. Jeg skal på. Okay. Ja. Jeg vil se. Jeg skal lige bagefter, skal jeg lige se den. Nå, her er min jordbærsaft. Og det skal lige ud. Kan du lige vaske siden? Ja. Og så nu putter jeg vaseline. Det bliver vaseline ned i nej, fordi jeg skal lige prøve den. Fuck det lige. Lidt vaseline. Fuck, det har egentlig brugt meget vaseline. Nå. Den har lidt bødt. Sådan der. Sådan her vaseline. Og så putter jeg det ind i ovnen, som er brandvarm, så jeg vil råde til at passe på. Ja. Og imens vi lige venter på det, så ser jeg lige jordbærsaften igen. For at være helt sikker på, at der ikke er nogen klumper i.
Så, nu ser jeg den igen. Så vi er 100% sikre på, at der er ingen klump. Vi skal lige bruge en tur. Hvor der ikke er læbeskum på. Det ved jeg ikke. Ja. Jeg bruger sådan en lille beholder her til min læbepomade. Mit øre. Ja, og lige om lidt der søster skal lave der skal lave sin læbepomade. Jeg skal lige tage bordet af, fordi der ligger. Upsi. Jeg stoppede den ikke alligevel. Nej, jeg gjorde ikke. Det var bare det mig, der fucked op. Så. Nu er det søs. Hej YouTube. Ja, nu skal jeg så lave min læbepomade, og jeg har så taget masser af vaseline. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde det. Eller få den løsnet, fordi det er ret klam. Og jeg har taget sådan et stykke, og så sådan lidt herover. Og så har jeg taget noget Eos, og jeg har taget så meget Eos. Sådan. Og ja, og så prøver jeg, ikke prøver så prøver jeg frugtfarve i nu. Og det er bare sådan for øjemål mig. Jeg har taget 3 teskefulde vaseline, tror jeg. Og så tager jeg lige så meget frugtfarve her. Og så prøver jeg lige vaseline. Det skal sgu da ikke i ovnen. Og ja, jeg tager bare lige sådan ret meget, fordi der er ret meget. Og ja, så drejer jeg rundt. Vent lige, jeg skal lige det her af. Så tager jeg en ske, og så rører jeg rundt i det. Så skal du gerne blive lyserødt på et tidspunkt eller sådan noget. Der er ret mange klumper i, så dem skal lige tvært ud. Der, det på den. Det ser ret klamt ud. Jeg gør den. Det er lidt godt. Det ser ret uhyggeligt ud. Og jeg tager bare med fingrene, fordi jeg gider ikke tage det der stage der. Det er jo så stage, men der er sådan nogle dumme klumper i. Nå. Ja, og så ser den så sådan her ud. Sådan. Lækkert. Ja, og min bøtte, det er så den her. Ja, nu tager jeg lige over hurtigt. Min der vil være klar. Her, kan jeg se. Vaseline, og så noget Eos. Og nu putter jeg lidt af min røde saft i. Shit, det ser sjovt ud. Prøv at se, det blev klumpet. Nice. Fuck, det ser voldsomt ud. Ja, og jeg har sådan nogle dumme klumper i, så jeg smækker den lige oven. Det ser sjovt ud. Jesus Christ, mand. Det ser sådan ud. Fuck, jeg har lavet meget nu. Wow. Ja, men der ligger også klumper i, eller der ligger en stor klump i. Du skal lige til halsen. Prøv at lige. Den en, så den lige smelter lidt. Den skal helst ikke smelte, men altså, den er lidt klumpet. Krævet, mand, det giver mad, det der. Den er varm. Pas på, når I har taget noget i ovnen, for det er brandvarmt. Det skulle være klart, så åbner jeg lige bøtten, så den er klar til, når det er tørre. Fuck, det har ikke Vaseline, særlig den meget. tørrer lige af. Au! Nu er det ud med mig. Okay, nu skal jeg bruge scenen, fordi der er sæbe i.
lige se meget vaseline her. En halv bøtte. Skal jeg lige kigge til den? Ja. Ja, den er nok. Og så ser min vaseline sådan her ud. Den skal også i fryseren. Nu brændte jeg mig lige, synes. Så er jeg den over i formen. Så lige mærke den lidt. Tag den lige så roligt over i formen. Den er meget flydende, men det er den ikke, når den kommer ud af fryseren. Så vil jeg gerne lige lade være med at have den her klump med. Kan jeg ikke lige rykke den lidt? Sådan. Og jeg gider ikke tage mere i end sådan. Så. Ja, og nu skal jeg så have hældt det her over i. Jeg putter først lige det her, der er fast. Putter man ikke det i? Smækker den lige i fryseren. Ja, hun smækker den i fryseren. Ja, for roligt. Giv det et chok, som du kalder det. Det hedder det. Ej, kom lige og hjælp mig. Jeg kan ikke holde i den der. Nej, du skal ikke gå hen med den på den måde. Det bliver en stor opvask. Så er det hele. Er det fint? Mm. Ja. Så nu hælder jeg noget af min saft ned til det her, som jeg lige trykker ned i bunden, fordi der er klumper i. Sådan, og så hælder jeg lidt saft i, så den bliver lidt farverig. Ja, der var meget saft i. Nu vasker jeg lige hurtigt fingre, og så kan I se den. Den er meget saftig. Min den er ikke så saftig, når den kommer på fryseren, men det er den altså heller ikke. Men måske det er en idé at tage noget af, hvis den skal være meget sådan normal. Så det gør jeg. Ja, nu skal min i fryseren. Nu skal jeg lige flytte nogle af alle de her lorteglas, mand. Hold kæft, det er en stor opvask, der skal til. Fuck, der er meget i. Jeg tror, jeg tager noget af det ud her. Sådan. Ja, nu putter jeg den her i fryseren. Først så putter jeg lige låg i det første af tiden, jeg bruger den derhen, og så tager jeg det af, når den står derinde. Ja. Ja. Og du kan selv lave øjenål på alt det vi gør, altså alt det vi har gjort. Så kan du selv sådan lave øjenål på, hvor meget der skal i, og det må du helt selv op til. Og vi har selv fundet på det. Så ja, held og lykke, vil jeg godt hilse at sige. Og der er mange, der siger, men altså det der, det er bare forkert, det er ikke rigtigt. Men der er ikke nogen måde, der er rigtigt. Nej, der er ikke nogen måde, der er forkert, og nogen, der er rigtigt, fordi vi har selv fundet den her inde på, hvad den hed. Nej, det kan jeg ikke huske. Vi har selv fundet på noget af det også. Ja, og noget af det har vi selv fundet på, men der er også noget af det, som er rigtigt. Altså for eksempel, det er meget vigtigt at bruge vaseline og ikke alt muligt andet. Wow. Fuck, jeg er fed her. Nå. Ja, men nu vil jeg lige sige bye bye. Hej hej.